Nadia, du skal jo med i Grand Prix for første gang i aften. Hvordan har du her inden? Jeg har sommerfuld i maven, jeg har faktisk lidt kvalme. Jeg tror, jeg var så nervøs, og jeg var sådan helt meget nervøs. Hvad er dine forventninger til i aften? Jamen altså, jeg håber at det bliver et fantastisk show, og jeg håber, det bliver en fest, og det kommer helt sikkert til at blive sjovt i hvert fald at stå på den der scene. Det er bare ærgerligt, det kun er 3 minutter, fordi man går og forbereder sig så mange, mange måneder, og så er det bare overstået på 3 minutter, så det er sådan helt uvirkeligt, så jeg på en eller anden måde sådan lidt, nu er vi allerede der. Men på den anden side, så glæder jeg mig jo helt vildt meget til bare at stå foran alle de mennesker i hele Danmark. Så det er sådan lidt, det er lidt sørgeligt alligevel, at det sådan er i dag, det skal jeg sige. Du er udråbt til, i hvert fald lidt favorit til i aften. Er det noget, der påvirker dig? Ja, altså det giver mig da helt klart noget selvtillid, fordi der er jo rigtig mange gode sange med her i aften, men jeg synes, det er skønt, at der er nogen, der har mig som favorit. Det giver egentlig det der ekstra boost, man lige får brug for, når man står på scenen. Så. Dit mål er det at komme blandt dem, der skal i den endelige finale? Helt sikkert. Det ville jo være fantastisk. Og forhåbentlig så står jeg der også til sidst, men det er jo svært at sige, men i hvert fald en top 3 håber jeg der på. Og hvis det ikke bliver en top 3, er det så en skuffelse for dig? Ja, det tror jeg. Det kan jeg nok ikke løbe fra. Jeg vil helt sikkert blive skuffet, fordi man håber jo selvfølgelig det bedste, og også hele familien med og sådan noget, så det ville jo være fantastisk, hvis vi kunne åbne en flaske champagne bagefter, fordi det var gået fantastisk. Men lige meget hvad, kan man sige, så vil jeg ikke fortryde noget, når jeg kigger tilbage. Lige meget hvilken placering jeg får i aften. Så. Hvis du skal udpege nogle favoritter ud over dig selv, hvem skulle det være? Altså nogle af mine egne favoritter? Ja. Jeg synes, der er så mange gode sange. Jeg kan rigtig godt lide den danske, vi finder hjem. Jeg synes, så mange gode. Danny Elmos, den er også rigtig god, dejlig sang. Det må være sådan lige de to modvarer, som jeg i hvert fald bliver ved med at have i hovedet. Held og lykke i aften. Tak skal du have.